alle sammen, velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en, hvad er der i min mund? Det går ud på, at der er 2 piger, der løber derovre. Den der vej. Og de skal så finde nogle ting. Jeg skal i munden. Og jeg synes ellers bare lige, vi skal vente sådan i lang tid, okay? Indtil videre, så er jeg bare forever alone. Hallo? Hallo? Er I der? Piger? Piger? Okay, nu er de kommet. Jeg ved ikke engang, hvor kameraet er. Godt. Goddammit. Okay, Jeg har åbent munden, eller hvad? Nu er det ikke alt muligt, virker klamt, vel? Åh nej. Hvad er det? Det er en chokolade. Flere. Hvad er det, Det Emil? er sådan nogle chokolade morgenmadsprodukt. Yes. Et point. Point. Ja. Det er spejepølse, hvad er det? Nu sidder jeg og spiser spejepølse. Man kan kaste det. Hvad? Ja. Ja. Ej, vent lidt, jeg skal lige tykke af. Hvad er det? Hvad er det, er? Er det tomat? Nej, det er tomatsauce. Nej. Nej. Det er chilisauce. Og chili. Okay. Og den anden ting. Nej, den. Okay. Videre. Nu er det ikke alt muligt klamt, vel? Nej. Jeg fik den der. Ej, er det kaj? Nej. Skal vi se, hvad det var, Emil? Pesto. Grøn pesto. Ja, det var Ja. Ej, helt ærligt. Ja, Jeg mener, seriøst. det er lort. Okay, bare ind i munden med det. Hvad med? Det er smør. Nej. Nej, vel. Jo. Det er... Kom. Det er gelésyltetøj. Ja. Den er så heller ikke lige så slem, vel? Lad dig jo. Nej. Hvad fuck er det? Voila. Bare gerne tage den af nu. Ja. Lad os se. Og pesto. Ja. Chili pesto. Sådan her. Det var smør. Og chili. Pølse. Hvor er det det, der jeg fik i munden? Ja. Ja, nu her. Og så den der. Det første. Og den her. Og prøv lige at se din lækre ske, du har brugt den Hvad er sammen. det her? Hvad er det her? Et glas til Der var chokopop i. Nå. Og mit hus. Skal vi nu have en roomtur? Ja. Okay, altså Nej. så gør vi så. Vent lidt.